Blue Fox vinder 3-1. Skud på mål 10-7 til Blue Fox. Og det betyder, at Blue Fox samlede vinder, og den sidste hjemme kom ind i juleaften. Samme kamp brød ud, så bliver vundet 7-3, og vi forsvarer dermed i denne omgang vores første plads. Blue Fox over aftenskamperen som Panzerglas siger tak til de to hold. Vi ønsker ud til god tur hjem. Tak til dommerpartiet. God tur hjem til jer. Mine damer og herrer, til alle sammen rigtig glædelig jul. Og på gensyn her på Kvip Hockey Arena fredag den 29. december kl. 19.00, når Blue Fox får besøg af Hvidovre Fighters. Tak for jer. Kom godt hjem. God weekend og rigtig glædelig jul.